Kom nu, Magnus! Eller kom nu. Ej, fuck, jeg suger i. Nej, jeg har dybt her. Det skal jo fordi det går der, jo lige kørt. Morten! Hjælp! Ej, kom her, hjælp mig lidt. Den sidder fast, Magnus. Vi skal da traktoren hen og få den fri. Nej, få lige fanden nogle kæder mig. Kom så hen, travleren. Hjælp! Vi skal bruge en traktor! Fuck det kan vi altså ikke det her.